Der har vi ham. Hej, Jan. Tak for et godt skuespil. Vi var ikke lige så gode som dig. Tak og velkommen. Jan, Cheryl, du har været avissælger i 9,5 år på deltid for Berlingske Tidende og BT, og du har jo ringet også op siden i morges. Og du har været i hærdet. Den her, du lavede her den sidste gang, det var en af de mere fantasifulde. Hvad var strategien der? Jeg tror, strategien var at fange dig på et eller andet oplevelsesniveau. Det var, jeg tror, man kan kalde det enten lidt over i storytelling eller power-spørgsmål. Altså et spørgsmål, jeg kan stille til dig, som forhåbentlig kan få dig til at reflektere over. Er det her ikke noget, som jeg kunne have lyst til? Mm. Eller? Vil du have solgt en avis til os her til morgen? Var vi modtagelige? Altså sidste gang synes jeg, du var rimelig åben for at snakke med mig i hvert fald. Ja. Men altså, det er meget kort tid at vurdere det ud fra. Hvad er tricket? Ligger der sådan en skabelon for, hvad du skal, når du ringer op og skal sælge noget? Altså, det gør det jo egentlig, men jeg tror, med min erfaring, så ligger den sådan lidt på ryggraden. Men altså, du skal jo starte med at præsentere dig selv og sige, hvem du ringer fra. Og så er strategien med nærmest at spørge ind til, er der et behov eller en lyst til at høre mere om mit produkt? For min agenda er jo at fortælle om mit produkt og allerhelst afsætte det. Men selvfølgelig med udgangspunkt i. Men Jan, jeg har bemærket helt fra morgenstunden, der har du, hver gang du har ringet op, så har du brugt meget af vores navne. Mikkel har du sagt hver efter hver andet ord. Jeg har det selv sådan, det er jo ikke alle mennesker, der synes, at det er behageligt. Jeg er en af dem, som egentlig ikke bryder mig om at blive kaldt ved mit navn hele tiden. I hvert fald fra folk, jeg ikke kender. Altså, kan du lure det? Det kunne godt få mig til med det samme at sige farvel til dig. Ja, jeg håber, jeg kan lure det. Jeg tror ikke altid, fordi det kommer ret hurtigt i samtalen. Jeg tror, det er en af mine måder at ringe på. Måske den personlige måde. Og hvis der er en, der er meget striks omkring, jeg vil ikke tiltales, vi kender hinanden, du skal ikke sige du til mig, så kan den være svær at hente hjem. Mm. Men altså, det sker, jeg synes, ekstremt sjældent, at jeg ligesom taber. Hvad er den dårligste undskyldning, folk de giver dig? Altså, jeg har ikke tid til at læse din avis, jeg har ikke råd. Råd, tror jeg måske nok, er den mest anvendte. Den brugte vi også i dag. Vi falder lige. Og jeg elsker jo det der, når I spørger, som jeg også har sagt tidligere, er du den yngste i husstanden? Det kan godt få mig til at blive lidt. Ja, det vil sige, det ved jeg ikke, man spørger så meget, men selvfølgelig kan vi godt ringe, og så får vi et lille barn, og så må vi jo spørge efter, om det er en mor eller far. Mm. Og så kommer først, kan man sige, selve samtalen eller præstationen der. Hvad er så det værste, du kan blive udsat for? Fordi det er jo, vi skal jo også prøve at elske dig lidt her. Åh, ja. Altså, skal have lidt sympati for sådan nogen som dig, Jan. Det værste, altså det er jo en udfordring med telefonsælger, fordi vi har jo et job, hvor vi ringer til folk, uden de beder om det. Det vil sige, at vi skal kunne tale med folk, som dybest set ikke har lyst til at tale med os. Og ret hurtigt forvente samtalen til, at de har lyst til at tale med os. Og det bliver vi jo bedre og bedre til. Det værste kunne være selvfølgelig, at jeg tror, hvis vi rammer et segment af nogle kunder, som slet ikke vil os på nogen måde. Altså ikke bare, de forholder sig ikke til produktet, eller at jeg har måske et minut sammen med dig. Jeg på definition ønsker ikke at tale med nogle typer som dig. Altså, de kunder måske, der på forhånd er så forudindtaget, at de ikke er til. Det er nok det værste, den største udfordring. Jeg har det næsten sådan, at jeg har lyst til at købe det avisabonnement af dig. Tak for ihærdigheden. Og tak for snakken, begge to. Nyheder om et øjeblik, hvor I blandt andet kan møde Brian Mikkelsen. Han er i studiet for at fortælle om en stor bandekonference, der i dag afholdes her i København. Vi er tilbage med Majse Nord og Tine Harden om lidt. Hej.